Hej, det er Ditte Young, og jeg er kommet til Aalborg Zoo i dag, hvor jeg er blevet inviteret ind for at holde foredrag for dyrepasserne. Og de vil gerne vide noget om faktisk tre dyr, og forstå deres adfærd. Og det er jeg stor respekt for. Så jeg glæder mig til i dag. Og helt tydeligvis er Henrik den, ikke? Ja. Den er 3 år, tror jeg. Utah er 3. Nej, ungen er 3 år. Hun er Det er da 43, imponerende. 46, Er hun 46 år gammel? Hold kæft, man skulle da have været abe så, som kvinde. Det var helt imponerende. Altså det, de gerne vil vide, er, hvorfor er Utah, som er moren, simpelthen så glad for direktøren, der hedder Henrik, for Zoo. Og Henrik er åbenbart i stand til at kommunikere med hende, og hun vinker tilbage. Jamen det Utah, hun siger, er, at hun er glad for, at Henrik, han tager hende ikke så højtideligt. Og det vil sige, at han har en meget afslappet tilgang til det her med dyr, så det er ikke noget med at dupere hende, eller være fascineret over det. Fordi det synes hun virker sådan for overdrevet. Det er noget pjat. Altså hun synes egentlig, det er lidt noget pjat, at folk de står og tænker, prøv at se dem. Der var lige en, der skulle tisse. Så det er hele hans karisma, og så det, at han har lederegenskaber, altså indeni, at han er en god leder, som gør, at hun godt gider ham. Det synes jeg er ret interessant. Jeg sætter dyrene i kategorier med personlighedsprofiler, ikke? Hvor jeg vil sætte hende som dronningen, hvor man skal være meget værdig for, at hun overhovedet orker en. Og hvis ikke du har fat på dit eget selvværd, jamen så bliver du uinteressant for hende. Ja. Jeg spørger hende, hvad hun tænker om det at være i fangenskab. Og hun kigger ikke på det, som om hun er i fangenskab. Det er jeg faktisk dybt overrasket over. Nu ved jeg ikke, hvor mange år hun har været, men det virker i hvert fald som om, at hun er gammel i går, eller... Ja, jeg får også at vide, at hun er gammel i går, men det mærker jeg også, altså, som om hun har accepteret, at det er mit hjem, og det er fint, og jeg hygger mig. Og det er jeg jo glad for som telepatør at se, at det ikke, hvad er det, en chimpanse eller hvad? Ja. Som siger, nej, sæt mig fri, men hun egentlig har et godt liv og trives i det. Jeg spørger hende om det, hvordan hun har det med de andre chimpanser, hun sidder sammen med, og hun siger, at vi har fuldstændig styr på vores rangorden herinde. Og når jeg så spørger hende, hvem er det? Er det dig, der styrer hierarkiet eller flokken, siger hun? Nej. Og hun viser mig så en mandlig chimpanse. Og Sue, direktørens kone, eller bare sige Charlotte, jeg står sammen med, bekræfter også, det må være hendes søn. Hej. Jamen jeg kan da godt se, at du styrer det, så vi er ikke i tvivl om, det er dig. Så er jeg ikke i tvivl om, det er dig. Det er i hvert fald hans måde at vise på, at det var ham, der bestemte. Vi skal ikke være i tvivl om det. Er det rigtigt? Ja. Og vi står her altid, når vi er her. Okay. Nå, det var fordi, vi snakkede om sønnen og ikke sønnen, og hvem styrer, og så vil han bare markere, jamen det er mig. Jamen okay, det er så noteret. Hvor vildt, var? Ja. Vildt. Ja, jeg har aldrig set ham opføre sig sådan før. Jeg har aldrig set ham slå på væggen, eller i det hele taget bare så brøne, som han gør der. Det var da virkelig fedt, jeg nåede at få det, var. Ja. Ja, Utah, hun hviler rigtig meget i sig selv, og hun glemmer tid og sted, så der er ikke rigtig noget med, er det morgen, er det aften. Altså det, hun går klar over, når solen står op, ikke? Men er super god til at være i nuet. Og det er bare så rart for mig at se. Når der er en, der putter sig. Ej, men hvor er I intelligente, altså. Hvor er jeg glad for at se chimpanser, der bare trives. Jeg er blevet spurgt omkring, hvad det er, der gør, at en af chimpanserne kaster med ting, altså jord eller alt muligt andet, der ikke er så lækkert, ud på folk, der står og kigger. Og så beskriver han så en af chimpanserne, så må folk jo lade være med at stå og kaste ting ind til os. Sten og sådan nogle ting. Og det bekræfter en af zoopasserne også, at det ved de godt, at der sker. Og det synes jeg simpelthen for langt ud. Så lad være med det, til jer, der går i zoologisk have. Rigtig meget, uanset hvem vi er som ældre mennesker. Altså det kan godt være. Altså hunden er helt klart. Jamen, det kan jeg se, at min gamle ven, han er jo Ja, men det var ikke os, der kastede det ind til jer. Det er
Det var, kastet ud til os nu. ja, men det var fordi Frank kastede det ind, og det var præcis det, han sagde. Det er provokerende. Så det var fair nok, at han kaster tilbage. Hold. Nå, blev du bange, Sif? Vi har en lille hundvalg med, der blev bange. Hold Det er da. simpelthen fair nok. Ja, det er fair Men nok. det siger vi lige til Frank. Ja, Tak det- skal du have for det der. Det var faktisk ret interessant, synes Ja, jeg. det var faktisk... Og det var præcis det, han lige har stået og sagt. Ja, det er det. Og så siger han nu, og han kastede lige ind til den, og det skal Frank sgu heller ikke gøre. Og så får vi lige tilbage, altså. Det er sjovt, fordi jeg Nej, der er sagt noget Nå. helt vildt lige nu. Her? Ja. Hvad hedder Ja, det? vi jo. Vi sagde der et eller andet, kunne jeg høre, da jeg kom Det derfra. er det, hun har spurgt, hvad hedder Sebastian, hvorfor han kaster ting ud, fordi det har vi jo problemer med. Ja. Og så siger han, det er fordi folk de kaster noget ind. Nu kommer han altså med et ordentligt Ja, skud. det gør han. Nu kaster han igen. Det er ikke Han er os. altså god til at ramme. Han er, nej, Ja, du blev sur. Ved du hvad, vi skal nok skælde Frank ud. Det gider du ikke, det der. Det er heller ikke okay. Og du kaster på samme måde som Frank. Når lige han er kommet lige forbi. Jamen, det gør de også, når de... Det er fair nok. Det er fair nok. Nå, den lille unge har lige beskrevet det her med, at de er mere tilbage end vi mennesker. Og hende den lille der, hun er sådan en sensitiv fi, så når man skal træne, nu har jeg sagt til hende Sue-passeren der, at de gerne vil begynde at træne hende, så skal hun ind i et lukket rum med sin mor en anden. Der må ikke være flere, hvis de skal se hendes potentiale, for ellers så bliver hun holdt nede i det hierarki, de har.